Vi kunne nævne den 7-tommer store Uconnect touchskærm og Apple CarPlay. Eller highlighte vores Forward Collision Warning. Og find Min Bil-appen. Ja, selv blindvinkelassistenten. Men det, du går allermest op i, er jo, at det er en ægte Jeep. Kør hvorhen du vil, lige nu. Takket være Jeep Freedom Days. Kør nu og betal til næste år.